Det der med at gå, gør du meget det? Nej, jeg hader at gå tur. Det var også lidt derfor her nu. Gode stier. Og ikke noget ujævnt terræn, og jeg er ikke rigtig noget naturmenneske, det er jeg altså ikke. Du var jo ansigtet på Nat med nipper der. Skal vi aldrig se det igen? Det er sjovt, du siger det, fordi vi snakkede faktisk om det så sent som i går. Nina og jeg, da vi sad, Nina, som jeg også har lavet fotovogn sammen med, da vi sad og klippede et andet program. Om det kunne være en mulighed, det er jeg ikke sikker på. Men man skal jo aldrig sige aldrig. Hvad med fotovognen? Hvad har det egentlig betydet for dig? Jamen altså, fotovogn, det har været en helt særlig rejse. Det har været en kæmpe oplevelse at lave det sammen med 2 mennesker, jeg holder utrolig meget af, og som jeg har haft det så sjovt med. Det er sådan det helt egoistiske, men det har jo også været enormt spændende at opleve, hvad man kan få ud af small talk. Og komme ud i de der små byer, se det liv, der leves der, og møde alle de mennesker med alle de historier, og blive mødt med den tillid, at de bare fortæller. Det har på alle måder været fantastisk. Perfekt. Tak, min ven.